Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Su.
klasseværelse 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 bestil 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 skrivebord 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 dør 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 etage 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 svin svin et hundevalp et hundevalp kanin kanin su su klasseværelse klasseværelse bestil bestil skrivebord skrivebord dør dør etage etage blomst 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 ven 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 lektie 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 krit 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 studerende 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 stol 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 læme læme læm læm hånd hånd hånd
hånd, ben, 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 fod, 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 blomst, blomst, ven, ven, lektie, lektie, krit, krit, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, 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 øj, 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 næse, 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 ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 kylling, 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 ansigt, ansigt, øj, øj, næse, næse,
øer, øer, mund, mund, hals, hals, mad, mad. Bøf, bøf, brød, brød, kylling, kylling, æg, æg. Æg, æg, fisk, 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 kartoffel, kartoffel. Kartoffel, kartoffel, ris, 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 sukker, sukker. Sukker, sukker, vand, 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 mælk, mælk. Mælk, mælk, åben, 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 tæt, tæt. Tæt, tæt, komme, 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 æg, æg. Fisk, fisk, kartoffel, kartoffel, ris, ris, sukker, sukker. Vand, vand, mælk, mælk, åben, åben, tæt, tæt. Komme, komme, gå,
Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæde. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæde. Sæde. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. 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 Gør. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Lave. Lave. Terninger. Terninger. Terninger.
terninger, koge, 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 bage, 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 sted, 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 vil have, vil have, vil have, vil have. Tå, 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 tå. Opkald, opkald, gør, gør. Vær godt. Vær godt. Lave. Lave. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage, bage, sted, sted, vil have, vil have, tå, tå. Købe, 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 løb, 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 løb. Hoppe, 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 dans, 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 dans. Spille, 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 fangst, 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 fangst. Syn, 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 svømme, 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 svømme. Skære, skære,
Skære. Skære. Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde.
Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu.
meget, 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 meget. Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig, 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 lykkelig. Pæn, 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 pæn. Kold, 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 kold. Fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Meget, meget. Hvornår, hvornår, hvor, hvor. Lykkelig, lykkelig, pæn, pæn, kold, kold, fedt nok, fedt nok. Hed, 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 varm, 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 varm. Sød, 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 sød. Stor, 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 stor. Lille, lille, lille,
Lille. Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. Kort.
Kort. Kort. Gammel. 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 Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Ung. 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 Færdig. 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 Rik. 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 Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn.
rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, delfin, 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 elefant, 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 ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 delfin, delfin, elefant, elefant, ged, ged, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, tand, tand, mave, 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 knæ,
knæ, knæ, knæ, tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 tandlæge, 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 tandlæge. Lærer, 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 politimand, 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 politimand. Brandmand, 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 mave, mave, knæ, knæ. Tilbage, tilbage, albu, albu, læge, læge, arme, arme. Tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand. Familie, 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 for, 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 for. Mor, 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 forældre, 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 forældre. Farfar, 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 farfar,
bedstemor, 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 datter, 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 søn, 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 tante, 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 onkel, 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 familie, familie, får, får, mor, mor, forældre, forældre, farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, datter, datter, søn, søn, tante, tante, onkel, onkel, nevø, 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 skoleforsyning, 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 blyant, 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 lineal, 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 penalhus, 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 viskelæder, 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 notesbog, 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 saks, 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 lim, lim, lim,
Lim. Morgenmad. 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 Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber.
grøntsag, grøntsag, gaffel, gaffel, kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, stoler, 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 jakke, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 fodbold, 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 undersøgelse, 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 stoler, stoler, jakke, jakke, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, fodbold, undersøgelse, undersøgelse, ankomme, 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 afslut,
Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. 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 Forstå. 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 Rose. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Prøve.
bro, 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 bro. Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse.
God fornøjelse. Mailing. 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 Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Invitere. Invitere. Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage.
Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. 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 Børste.
Børste. Børste. Børste. Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sætte. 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 Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Post. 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 Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig.
Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Grå. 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 Passer. Passer. At vise. At vise. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Grå. Grå. Lila. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. Sur. Sur.
sure, saltet, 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 lilla, lilla. Følelse, følelse, vred, vred, trist, trist, undskyld, undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet, saltet, alene, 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 smuk, smuk. Smuk, smuk, grim, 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 sulten, sulten. Sulten, sulten, fuld, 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 dyrt, dyrt. Dyrt, dyrt, billig, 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 fraværende, fraværende. Fraværende, fraværende, til stede, til stede, til stede, til stede, store, store. Store, store, alene, alene, smuk, smuk, grim, grim. Sulten, sulten, fuld, fuld,
dyrt, dyrt, billig, billig, fraværende, fraværende, til stede, til stede. Store, store, ret, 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 vund, vund. Vund syg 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 lige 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 sikker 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 tørstig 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 tyk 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 tynd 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 svag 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 stærk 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 ret ret vund vund syg syg lige lige sikker sikker tørstig tørstig tyk tyk tynd tynd svag svag stærk stærk begge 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 et kors
Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen. Før. Før.